Jeg vil klart anbefale Serieskolen til folk, der har lyst til at arbejde med et længere format. Man får virkelig intensivt arbejdet med sin serie. Vi har fået nogle rigtig gode workshops med nogle rigtig gode oplæg og nogle rigtig dygtige mennesker, og så har vi jo fået mulighed for at udvikle os kreativt. Jeg synes, alle vores online masterclasses har været helt vildt fede med nogle filmmager og lydmænd, alle mulige slags mennesker, som jeg aldrig nogensinde ville have stødt på eller have haft mulighed for at interagere med, hvis det ikke havde været for Serieskolen. Vi har fået en mentor tilknyttet som en del af forløbet, som hedder Dorte Riis, der sidder inde på Appletree. Og hende har vi haft nogle møder med, som har været helt vildt givende. Og så er det også bare ret nice at have nogle deadlines og have et forløb, der ligesom er sat op omkring ens udviklingsproces. Jeg tror, højdepunktet for mig personligt indtil videre har været anerkendelsen i, at det, man synes er interessant, faktisk også er interessant for andre. Ligesom at blive taget i hånden over sådan her, hey, det er fedt, det I laver, og vi kan faktisk virkelig godt se det ske. Inden workshoppen har vi skulle skrive første udkast af manuskriptet til vores pilotafsnit. Og så har vi fået feedback på det af Ina Brun. Om nogen har lavet noget på YouTube, som handler om, at det her firma netop har en base. Især har det været rigtig brugbart at arbejde sammen med Ina Brun, manusforfatteren, hvor vi har snakket om seriestruktur, virkelig har fået legnet op og virkelig blevet skarpe på, hvordan vi skal bygge vores episoder op. Sidste weekend, der var der nogle skuespillere, der kom forbi, altså, der spillede nogle af scenerne, og så fik nogle af holdene lov til at instruere dem. Hvor man bare virkelig hurtigt kunne se, hvordan det her det bliver til noget. Men det føles som om, at det rent faktisk kan få et liv på et tidspunkt. Det var sjovt. Det synes jeg var fedt. En indadvendt IT-knap. Men som Ida finder ud af. Til første workshop, hvor de snakker om worldbuilding, altså det gav et helt andet perspektiv på processen. Mange af os, vi arbejder jo primært så med, hvad er den grundlæggende historie, hvad er karaktererne. Men det der skaber sådan et univers, hvor der kan rumme det hele, og hvor det hele kan springe ud af. Og hvor vi har fået allerede nu nogle meget sådan, konkrete værktøjer til at arbejde videre med det, som tvinger en lidt til at kigge på ens projekt med nogle andre briller. Altså de her workshops har også gjort, at vi er kommet tæt på hinanden og hørt, når I havde gjort det på den her måde, det kunne vi jo også bruge. Man lærer noget om det, man gerne vil lære noget om. Man får produceret noget, rent faktisk. Hvis ikke andet, så i hvert fald en pitch. Og man lærer en masse nye mennesker at kende. Især i år har der virkelig været fokus på det her med, at det er et sammenhold. Man føler, at man går i en klasse af nogle rigtig dygtige mennesker, som man nok også kan arbejde sammen med i fremtiden. Så kan 100% anbefales. Kun gevinst. Kun gevinst. Ja.